og det gør så ondt. Alligevel smiler jeg mit farvel. Godnat, hvor Basil? Basil! Hvor kunne jeg dog være så blind? Enhver kan begå en fejl. Men det skal ikke stoppe os. Vi må... Vortigern vidste, han var mere snedig end jeg. Han var aldrig gået lige lugt i så oplagt en fælde. Tag den nu sammen. De kan stanse den forbryder, der... Vær så. Pladen? Det jeg frygtede er sket. Jeg er blevet sat til vægs. Altså, Basil! Nej, latterliggjort. Ydmyget, forklejnet. Så nok! Nu er det endt. Lejen er forbi. Hold nu op, Basil. Dronningen er i fare. Olivia regner med os. Vi er ved at blive slået til plukfisk, og alt hvad de gør er at ligge der og ynke dem selv. Altså, jeg ved, at de kan redde os. Men hvis de har opgivet det hele, så hvorfor ikke heller komme i gang og få det overstået? Tiden nu, afsted må du og jeg. Kom i gang. Komme i gang? Ja. Ja, vi sætter fælden i gang. Basil, vent! Jeg mente ikke på den måde. Projektilbanens vinkel multipliceret med kvadratruden af en ligebenet trekant. Divideret med Gutermeks princip om modstridende kræfter i bevægelse. 49 trækken. Altså, med korrektion for differencen i ligevægt. Hudson, i det øjeblik, jeg ser til, må vi udløse funktionsmekanismen. Vær klar, Hudson. Rolig. Nu! Tak, Hudson. Smil alle sammen.